Nu skal vi lave en udstrækningsøvelse for lægen. Vi tager 15 sekunder på det ene ben, og derefter tager vi 15 sekunder på det andet. Du kan vælge at bruge en kasse, som jeg har gjort, eller bruge en væg. Her skal du kunne mærke et let stræk i lægen, og vi tager 15 sekunder. Og vi skifter over til det andet ben.